Emil og Clara leger sammen i dukkekrogen, da Tony spørger, om han kan være med. Tony har svært ved at finde et legefællesskab og er gået rundt og rundt mellem de andre børn i forsøget på at finde nogen at lege med. Tony bemærker, at Emil, ligesom ham selv, har en pirattrøje på. Han siger til Emil, at han skal komme ud til ham, og det er bedre, at de to leger nu, da de begge er seje piratdrenge. Tony træder ind i dukkekrogen, får øjenkontakt med Emil og siger, at dukker det er plat. Men at Emil skal komme ud og lege noget andet. Han går ind, griber fat i Emil og trækker ham i armen. Men Emil river sig løs, løber tilbage og siger, at han ønsker at blive, og han synes, at det ikke er plat at lege med dukker. Tony går hen imod Emil igen og foreslår, at de to skal lege en piratleg i dukkekrogen. Og mener, at ham og Emil er de sejeste pirater. Clara tager et par skridt frem imod Tony og siger med skarphed i stemmen, at hun mener, at hendes og Emils dukker er bange for piratleje. Hun sætter hænderne i siden og siger, at ingen pirater skal være i dukkekrogen, fordi pirater råber og skriger, og det kan hende og Emil ikke lide. Tony sætter også hænderne i siden og hæver stemmen mod Emil, som står ved siden af Clara, og spørger, hvorfor Emil har en pirattrøje på, hvis han ikke kan lide pirater. Emil ser ned på sin trøje med piratmærket og siger, at i den her leg var han en piratfar, der var ligesom en almindelig far. Han tager et skridt imod Tony med hænderne i siden og hæver stemmen og siger, at alle skrigepirater skal være ude i fællesrummet. Han og Clara ønsker at lege alene i dukkekrogen. Clara skubber Tony ud af døren, mens hun fortæller Tony, at hun og Emil ønsker at lege lidt stille, og at Tony kan gå ud. Tony skriger til Emil, at han er en rigtig lille skvat, fordi han leger med dukker og piger, og han overhovedet ikke er en pirat. Han smækker med døren og skriger, at det er for dårligt, og at nu må Emil aldrig komme hjem til ham og spille hans fede spil, og han må aldrig mere komme med til hans fødselsdag. Han går forberedt hen til pædagogen på stuen og siger, at det er uretfærdigt, at han ikke må være med i legen.